Hvad så der, alt publikum inde på Svendmal? Vi sidder her på Free Game, og ja, vi har også Maus. Mikkel, vil du se bogen? Vil du se bogen? Ja, tak. Det er fordi, der er lige en, der har skrevet ansøgning, jeg vil gerne lige se. Du ligger den bare i min inventory. Er det ham? Må jeg ikke? Har du givet mig den? Ja. Jeg har den da ikke på mig. Shit. Ja, Mikkel. Har du den nu? Nej, jeg kan ikke give dig den. Jeg skal kaste den til dig. Nå ja, derfor. Det bruger man kan ikke give admins ting. Nå ja, det er selvfølgelig rigtigt. Eller, jeg er lidt mere end admin. Jeg vil gerne blive head admin, fordi jeg aldrig har prøvet det, og jeg vil hjælpe. Jeg skal lige væk. At YouTube ser det. Mikkel, hvorfor skriver du det? Optager du, eller hvad? Jeg optager det. Ja. Nice. Jeg vil gerne blive head admin, fordi jeg aldrig har prøvet det, og jeg vil hjælpe serveren og respektere alle, og I vil være sød mod alle, for jeg kan godt lide det. Den her server, den er mega nice, hilsen. Jeg synes måske hun kan få testmod. Måske skulle jeg lige skrive det rigtigt. Måske et lille mod test mod. Så siger de op efter og skal lige snakke med alle de andre. Skal du så også snakke med alle de andre admins? Ej, jeg skal kun lige snakke med, du ved, Danish, lige det typiske. Jeg kan lige min indre chest. What the fuck? Det regner med pile. Okay, pile. Det var mig, der står skyder. Og det må gøre ondt. For... Det værste er, at Mikkel Bune har power ved fly mid. Og jeg tager lige en par ply med Mikkel, alle de står bare kigger opad. Næste gang jeg går ud. Andre. Og så er der lige en, der er på ferie,
så kan godt tage noget tid. PS er ikke så god til at skrive. Men jeg er ugod til at chille. Nå. Warp elevator 2. Oh shit. Jeg kom til at få new, da jeg skulle skrive noget andet. Fuck det. Skal jeg fjerne den? Jeg har løst. Hey. Hvorfor siger den, at jeg ikke kan tage den nederste warp i top? Wow, hvad? I top. Hvorfor kan jeg ikke bare højreklik på det? Og hvis du siger, at jeg ikke har nok penge til slå, luller du kæft. Hvornår kommer ungeren hjem? Om lang tid. DSV. Hvor lang tid skal han egentlig være der? Det er meget lang tid. Jeg skriver altså lige sådan, at den virker igen, den der warp. Fordi man kan Hvilket ikke... det virker altså. Nej, den gør jeg. Du havde ikke skrevet dollartegn. Nu virker den. Altså nu, at vi skulle den gerne virke. Du havde ikke skrevet dollartegn ved den. Hvorfor virker den ikke, den der? Hun er ikke typen, der... Sorry for... Er det dig, der lige begyndte? Ja, nu virker den. Jeg har det godt, ja. En slå. Jeg går lige sådan, det koster penge. Nej. Splat. Splat. Det er ikke sorry, det var det jeg bedte om, ikke også, Marius? Ja. Splat. Hvorfor siger du udsagt? Udsigt? Oh, sorry. Hvad sker der, hvis jeg hopper ned for det her? Jeg vil ved, Marius, skal vi ved om, at jeg er ikke game mode, men skal vi ved om, at jeg kan holde til at falde derned? Jeg har heller ikke fly. Det kan du godt. Okay, det er fordi, jeg er god mod til, jeg slår det fra. Jeg har været en god mod, eller GM til, vil du ved med? Tror du så, jeg kan klare det her? Fuck dig. Var det one shot? Ja, det var one shot. Tror du, jeg kan klare det her? What the fuck, hvorfor springer jeg hernede? Top. Men jeg kan ikke prøve at se her. Prøv lige at se, hvor mange skader. Boom. Wow. Det var ikke one shot. Hvor meget? Nok til, at jeg har et halvt liv tilbage. Men tror du, jeg kan holde til at falde hernede fra? Tror du, jeg kan holde til, at jeg falder ned? Tror du, fordi at jeg har været en god mål fra til, eller jeg har GM til? En. Hvordan overlevede du? Fly. Er der nogen af os her, der kan finde ud af det?
Skal vi da tage en buekamp? Skal vi, Marius? Nej! Du bad selv om den, Marius. Hun er ikke typen, der bare spiller benene. Se. Hun er ikke typen, der bare spiller benene. Kan lige så godt droppe det. Okay. Dang. Har du taget min bue? Nej. Gravity. Kaka. Nå, jeg kommer lige ned til dig, Marius. Mikkel, jeg skal lige have pile. Nå, men jeg skal lige også lige noget. Jeg skal også lige noget. Sådan der. Ej. Mikkel, jeg lærer, og jeg skal lige ind og pille de options. Stå lige stille. Hej, du snyder. Det gør du også. Nej, jeg vil prøve noget på dig. Det er faktisk ikke dræbende, det her. Marius, hvad har du god mod til? Ja. Jeg har lige slået fra. Mikkel, du er lige sådan der. Prøv at skyde på mig nu. Jamen, jeg skal lige slå det til. Undskyld, sorry. Jeg skal lige slå det til, mand. Woohoo! God tur, mand. Hvad gjorde du? Gravity. Woohoo! Hvad gør man det? Det vil jeg ikke fortælle dig, så gør du det for mig. Hvordan gør man det? Det er bare noget, det er kun noget, jeg kan. I'm sorry. Er det noget med buen? Det er ikke noget at gøre med buen. Mikkel, hvorfor er det kun noget, du kan? Sådan sidder det bare, desværre. Er det information? Ja. Er det noget, du skriver? Nej, det er noget, jeg slår med. Jeg slår, og så kan jeg vælge mellem alle mulige forskellige ting, jeg kan gøre. Prøv lige at stå stille, så kan jeg også prøve at vise dig nogle af de andre. Prøv at gå i game mode 0. Hvordan skifter man? Jeg kan altså også godt gøre det, Mikkel. Ja, men Der det kan jeg står godt. select arrow. Hvordan skifter man så? Slår med din bue, men serveren er nede. Fuck! Time Så out. kom der time out. Men jeg tror, den her timeout, den betyder, at jeg tror, vi siger tak, fordi I så med i det her afsnit af noget random shit ind på Free Game. Så vi siger tak, fordi I så med. Husk at like, subscribe, hvis I synes, det er allerede. Så det gamer signing off. Peace out. Fra Svend Mal. Pow.